Danmark er, som nogen af jer nok ved, kåret til verdens lykkeligste land. Men er danskerne egentlig lige så glade, som vi går og tror? Det er vi taget på strøget i dag for at finde ud af. Sikkert, hvorfor ser I så glade ud? Det er torsdag. Ja. Det er torsdag. Lille fredag. Because I enjoy life, yeah. Like every day, yes. That's why. Hvorfor er I så glade? Vi vil ikke have kø til Yeezys. Hvorfor ser du så glad ud? Jeg er totalt glad i dag. Du er mega glad? Ja. Hvorfor? Det er fordi, at jeg konstant er en ros af lykke. Ja. Er det, det er en helt naturlig ryg? Nej, det er lidt stoffer, jeg tager. Christiane, jeg er jo tæt på. Ja, er du altid glad? Ja. Ja, hvorfor er du glad? Du ved det ikke. Det ved du ikke. De vidste ikke. Hvorfor ser I så glad ud? Jamen, vi er i København her på studietur. Ja, cool. Yes. Yeah. Okay. Tror I på, at Danmark er verdens lykkeligste land? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, altså. Ja. Ja. Og så er de glade mennesker. De går jo næsten alle sammen og smiler. Nej. Det tror jeg sgu ikke. Det tror du ikke? Jeg tror fandme, der er mange, der er sure. Det lyder lidt som om i hvert fald. Hvad tror du, folk er sure over generelt? Skatten. Det gør sgu mig sur. Hvad tror I, der har gjort, så vi er blevet kåret til verdens lykkeligste land? Lykkepiller. Lykkepiller? Ja, det tror jeg simpelthen er løsningen. Alkohol. Tænker jeg. Alkohol? Ja. Lykkepiller. Tror mig, det er lykkepiller. Lykkepiller, det. Lykkepiller. Ja. Hvis du kigger på verdensstatistikken, ikke også? Ja. Så kan du se, at den danske befolkning er dem, der er mest forbruger af lykkepiller. Og hvis du kigger igen i statistikken, så kan du se, at det danske befolkning er det gladeste menneske på jorden. Statistik lyver aldrig. Du virker meget glad. Er det fordi, du på lykkepiller, er du bare glad? Lykkepiller gør en lalle glad, tror jeg. Jeg ved det ikke, faktisk. Det er strået, der gør dem glade. Det er strået, der gør dem glade? Ja. Du ser lidt liderlig ud. Jeg ved ikke, om det er sådan mig, der tolker det forkert. Ser han ikke? Han ser lidt liderlig ud. Jo. Gør han ikke? Hvorfor er du så liderlig? Det ved jeg ikke. Der er bare en masse dejlige damer herude. Skal vi lave nogle damer, eller hvad? Ja, kom bare. Skal jeg lige ringe dig, eller hvad? Okay. Hallo, hvis der er nogen, der er frisk, så har vi en gut, der er pis liderlig herovre. Det ved jeg ikke, altså. Jamen, han er røv liderlig. Han vil gerne have noget. Er jeg ikke en god wingman? Jo, det må man sige. Ja. Altså, jeg skal nok sige til, hvis der skriver nogen i kommentaren eller sådan noget. Ja, det er meget fedt. Kommer det på YouTube, der? Ja, det hvad hedder I? Jeg hedder Oscar. Jamen, hvad hedder jeres kanal? Oscar. hvad ser I som lykke? Hvad gør jeg glade? Udover selvfølgelig Jesus. Er det bare sko? Nej, også bare, som du også siger, glade mennesker. Ja. Så jeg mener bare, at hvis man skal være lykkelig, så knip igennem og spise en lille kage. Tænker du på en speciel kage, eller? Bare any cake. Ja. Holmsberg rig, det makker. Ja. Er der hash i kagerne, eller er det bare helt normal kage? Jeg tror, det er der normal kage. Ja. I hvert fald, hvad jeg kender til. Det er fordi, jeg kendte dig og sådan noget. Så nå? Det var meget fedt. Er det det, der gør dig glad? Meget. Jeg elsker dig, mand. Fuck, hvor nice, bro. Det er jeg sgu glad for at høre. Why do you think we are happy in Denmark? Because the girls are beautiful. The girls are beautiful? Yeah. Do you have beautiful girls in Germany as well? Yeah, but not that many. Oh, so we have more here. Yeah. So are you on like a lady hunt in Denmark? You out to get some pussy? I wouldn't call it like that. Have a nice day. Skud og skud noget fisse. Det er fordi, at vi skal i skole i morgen. Okay, så... Ja, vi glæder os til vi skal i skole i morgen, til klokken 4. Tror I, det er fordi jeres lærer ser det her i bare sådan totalt... Ja, vi glæder os bare sygt meget til skole, det bliver bare mega fedt. Hvad, har I nogle tips til, hvordan man bliver glad? Smil og bare nyde livet. Det samme. Hvis I skulle give et tip til, hvordan man bliver lykkelig... Spray eller hvad? Nå. Er det Oscar? Det er mig, ja. Det er Oscar, simpelthen. Kæmpe fan. Står du på min... No. Jeg er stor fan. Nej. Er du det? Ja. Kæmpe fan. Cool. Jeg er lige stor fan. Ja, jo. Ja. Ja. Ah. Jo, men det er jo... Ja. Er der flere spørgsmål? Nej. Jeg tror, jeg er tom. Tak. Selv tak. Så har vi været rundt på strøget og hørt folk, hvorfor de var så glade. Om de mener, at vi lever op til titlen om at være verdens gladeste land. Hvis du kunne lide den her video, og hvis du har et tip til, hvordan man bliver gladere, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og så husk at smide et like. Vi ses i næste video. Tak fordi I så med. Nu kan du være med i Paradise og... Nej. Paradise, altså, jeg skal ramme luksusfælden. Det er det nye, jeg kan mærke det. Den bliver hypet.